Hej alle jer fucking tatoo-elskere derude. I dag, der skal vi se månedens tatovering. Og som I nok ved, kan det kun blive fucking godt. Hej, jeg hedder Mike, og jeg bliver tatoveret ved Beauty and the Beast ved Aslak. Nu startede med, at jeg skulle have en tus på min skulder, som mindte mig om min far, da han døde, da jeg var mindre. Det er mere valgt med at få Jomfru Maria, og det var fordi, at jeg i starten med at have en tekst faktisk på et kors, men så sagde Aslak, at det ville være bedre at få et billede, som egentlig kunne være sådan. Husk, fordi det er jo ikke for nogen andres skyld, at man får tatoveret det. Første gang jeg mødte Mike, kom han ind, og der vidste han nogenlunde, hvad han skulle have lavet, og det skulle være noget betydningsfuldt, fordi han havde mistet sin far. Og der fandt vi jo på noget med noget Jomfru Maria-agtig skikkelse, der græd heroppe, som ligesom symboliserede sorgen bag ved et dødsfald. Derfra der stak det lidt af jo. Mike han begyndte at finde ud af, at hvis jeg bare fik frie hænder, så gik det jo pissegodt. Så derfra der har jeg faktisk bare været, der har det faktisk bare været mig, der har kommet med forslag. Sagt, hvad synes du om det her? Skal vi lave måske noget i den her dur? Kunne du være interesseret i det her? Og så er det sgu bare taget fart, ikke? Og man kan sige, det er jo meget typisk for folk at få noget betydningsfuldt først. Og så finder de ud af, at man løber sgu tør for betydningsfulde ting rimelig hurtigt. Så skal det egentlig bare være fedt. Og det er det bløde. Det vi er jo i gang med i dag, det er jo, vi er i gang med lænden. Den regner jeg faktisk med at lukke hele lænden i dag. Udover det, så når vi er færdige med det, så har vi jo en gang mere, hvor vi skal op og gøre de små detaljer færdige op i højre side, mener jeg, der mangler lidt. Og så skal vi ud og køre det, så det hele det sidder sammen. Grunden til, at jeg starter med lænden i dag, det er, for så har vi det hele på, så det hele på plads. Og så er det ellers bare finpudsning derfra jo. Ja, men jeg startede jo egentlig, det blev delt i to, fordi den var for stor. Og så, ja. Så fandt vi på nogle idéer, imens jeg var her faktisk, og så, ja, så tog det en lidt andet. Jeg regner med, at jeg skal have fyldt siden her, når ryggen er færdig, og så det ene ben. Og så regner jeg ikke, at man skal have flere, men måske. Mike han havde jo længe gået og kigget efter en tatovør, og for ham der var det ikke så meget penge. Der var det mere det der med at finde en, han var helt sikker på. Lavede noget, som han synes var fedt. Jo, første gang jeg tussede ham, der havde han en idé om, hvad han skulle have. Men derfra, der er det jo bare kørt, og han er overglad for det jo. Altså, og det er jo, han er så tryg ved mig, at han bare kan sige, ved du hvad, hvis det passer til resten der, så fyrer du den sgu bare af med et eller andet fedt. Og det er der kommet noget godt ud af, ikke? Selvfølgelig skal du ikke bare sige, her, ja, tuss mig, og så får du en enhjørning, du ved, og så vil du egentlig gerne have haft en Jesus eller et eller andet, ikke? Jamen altså, jeg kan jo godt lide, når der er en masse små detaljer. Jeg er også helt vild med hans hals, som jeg selvfølgelig også har lavet. Ikke i Danmark, selvfølgelig. Der er sådan en kæbelinje, der følger her med sådan en kirkevindue, der fader lidt ned. Det synes jeg er totalt lækker skræddersyet til formen på halsen. Og det tror jeg er også en af mine yndlingspieces. Den skal også have en lille retouch. Når jeg er færdig med Mikes ryg, så skal vi lige igennem nogle små ting, også på hans arm og sådan noget. Nu har Mike lagt så mange timer ved mig, så jeg har været så sød, at jeg har sagt til ham, at han får en dag gratis, når vi er færdige med den ryg her, på min regning. Fordi man skal huske dem, der kommer og kommer ofte, skal huske at være gode ved de kunder, der er værdsætter ens arbejde.